Det er altså sjovt. Yep. Jeg tog den, mens den kører. Så bliver det noget lettere. Ja, så... Ja. Det er jo fantastisk. Tusind tak. Sådan. Fantastisk. Ja. Fine træer. Ja, altså hun laver apparat. Det er meget fint. Det er schweizisk, trækkes elektrisk, rigtig solidt, det er nærmest til bjergbane. Og det kan man jo godt forstå, når man ser på alt det, den skal trække. Salt og peber og hemmelige medicamenter og tandstikker, næsten på størrelse med træstammer, og så til sidst den åbne vogn, så man kan gætte på, hvad skal bruges til. I øjeblikket er den tom, men har vist nok holdt nogle store beholdere med særvæske i, så vidt man kan se. Ja, fint. Ja. Det mit store lokomotiv kan altså ikke køre på de der små baner der. Altså det Det er jo en fantastisk bane. Jeg synes nu rent teknisk, når jeg ved noget om sådan nogle ting, at jeg synes cirklen er for lille, så han må have brugt en anden, hvad kan man sige, dimension til de runde skinner. Men ellers synes jeg, det er fantastisk flot, og det er, som vi lige har hørt, så er det elektrisk. Og hvis man skal rense de der skinner, ja, så har man jo sådan nogle små vogne, man kører med, rensevogne, opfundet af det schweiziske jernbanenet. Nu har vi desværre ikke nogen her, så vi må gøre det med tandstikkerne, og så som ligger bagerst. Og når vi ellers ender lidt derude af, så er der så panodiler. Men en tog er trappen. Sige. Ja, det har du ret i. Okay. Der er meget godt at sige, Michael. Bare man ikke skal gå. Ja. Og deltage i deres økonomiske julecirkel. Men der er mange tunneller dernede. Tunneller? Hold kæft. Jeg har talt, der er 75 fra over fra Livorno og så til grænsen. Nå, hvad er toiletter? Ja. Nå, det der glemmer herhjemme er der jo ikke nogen. Nej, der er det. Det skal man jo tisse. Jeg siger, det er godt, Vi men ikke. sagde, hvor har vi det godt, og hvor har vi fortjent det. I 40 år har vi levet på vand og brød, og nu har vi fortjent at skære lidt ud. Ja, den kører bare. Ja, okay. Og de in questo I dag. piace sette vecchio uomo assembly è molto bene. Questo tram in nostra bisogno in hvad hedder det? Alkohol. Kvalke snapse. Alkohol. Akvaminer. Udelæg. Tag du bare ned over næsen på dig. Sådan der. Og så skal jeg også. Ja, meget fint. Tak. Ja, tusind tak. Så snupper jeg her i brunkul. Det er meget fint organiseret. Ja, det skal Det må man sige. Ja. Ja. Ja, det er tog til tiden. Ja. Jamen, det er det da. Altså, jeg siger tak for det og krabben. Ja, er der noget salt også? Noget salt? Ja, det er det. Ja. Så skal jeg nok køre lidt længere. Nej, jamen jeg kan ikke lide bruge groft salt, jeg kan heller ikke lide groft peber. Så må vi tage hjem. Hvorfor skal det være groft? Men det er pjat. Ja, men heldigvis har jeg masser af fingerkræfter. Ja, jeg kan have det. Ja, nå, ja. Stopper nok her. Ja, han kører over 100. Ja, nu er jeg jo kommet i praktik her, ligesom Børge fra Olsenbanden. Og i dag har jeg fået lov til at køre toget, og jeg har tænkt mig at rangere det hen på Carlsbergs lagerplads, for at se om vi kan få nogle kasser øl derfra. Jeg er spændt på, om det kan lade sig gøre. Jeg starter nu. Kører. Det er jo fantastisk. Ja. Ja, og der er lys i. Ja. Jeg tror, hvordan kan man egentlig køre den der? Ja, det ved jeg faktisk ikke, men Nej. jeg kan sgu ikke finde det skiftespor, der fører til
Carlsbergs lager, så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Shit, der skal lægges en ny jernbane der. Der må lægges en ny jernbane. Ja. Ja. Det må vi nok snakke med stationsmesteren lidt Peter om. Ja. Ej, det er altså sjovt.